Hej og velkommen til Elektroniktest. Vi har fået pakke hjem. Det er et headset fra Shakun X Tactics, står der. Det er et wireless gameset eller gaming headset til både Xbox og PS3 og også PC, der kan det bruges til. Vi vil lige kigge på kassen her, hvad der følger med, inden vi åbner den. Vi har her, kan vi se, der er en holder med til. I sådan en kommandocentral, hvor du kan switch på mode og sådan noget. Det er selve headsettet. Hernede, der står det, det rækker 10 meter. Og det har et omfang, det kan inden for 360 grader, kan det fange dit signal. Det skulle det jo gerne kunne. Det er jo lige meget, om du sidder med ryggen til, hvad det er. Så er der power charge function. Det vil sige, at den kan lade det op. Batterierne hernede, det ser vi, når vi åbner den. Så kan nok lade op igennem USB-stik. Det er for PS3 gamepads. Så sætter du den til gamepadden, mens du sidder og spiller. Det kan du også med Xbox. Vi prøver at åbne op og se, hvad der er inde i her. Det er sådan lidt... Det er ikke så fancy pakket ind, som nogle produkter kan være. Her har vi selve headsettet. Det er den grønne farve. Det er lidt fancy, måske lidt fancy til mig, men det vejer heller ikke særlig meget. Det er så stofpad, der på her. Der foretrækker jeg mere kunstleder. Det føler jeg mere er mest behageligt. Ja. Vi kigger lige, så følger der selvfølgelig batterier med. Genopladelige batterier. Der er 4 store og 4 små, og de skal selvfølgelig bruges til det hele her. Her kan de proppes i. Batterier. Små batterier. Det er de større batterier, så er der plads til her. Det er indgangen, lydindgangen. For det er både din Xbox og din PlayStation på samme tid. Det er så kun Phono, det går igennem her. Det er fordi, det er et stereo headset. Det er ikke surround headset. Så kan du sætte USB charger til her, hvis du vil lade den op igennem den. Og her er et almindeligt laderstik til den omform, der følger med. Batterierne, dem har vi jo selvfølgelig her. Så skal jeg lige pakke op her. Der følger så også sådan nogle her med. Det er omformer for phone stick. Så følger sådan to med. Lad os se, hvad der er ud i det her. Hold da op. Der har vi en lille kasse her. Og det her, det er selvfølgelig holderen, der følger med til. Den skal så ind i hullerne her. Så kan man jo sætte den på bordet. Og så sætte den her på her. Det ser rigtig godt ud. Det er ikke dumt lavet. Fordi det er nogle gange, så bare skal man lige hænge ens høretelefoner hen, når man er færdig med at bruge dem. Så det er godt. Vi lukker lige den her igen, og ser, hvad der er i kassen her. Nede i kassen, der har vi jo en masse ledninger. Her er et USB-kabel. Almindelig USB i begge ender. Så er der strømstik. Og her er faktisk alt med, både til amerikanske og til engelske og til danske stik. Og det er bare at proppe den her på her. Der skal den gerne passe sådan der. Så er det, der skal til at strøm. Og vi har et phone-kabel her. Det er den, du propper ned i din... Eller til dit fjernsyn. Til udgangen på dit fjernsyn, og så ned i den her bagpå. Her. Den har to indgange. Både et og to. Man kan switch med heromme på source. Hvis man har flere ting, man kan sætte til. Den her, den bruges til, hvis du har en gamepad. En Xbox gamepad, når du sidder og spiller. Så kan du komme den i der. Og så proppe den heroppe i. Deroppe i. Så er den connected med den. Så behøver du ikke at sætte alt muligt til, så styrer du den igennem dit joystick. Der er en mikrofon til, den er så modulær, kan man godt sige, den kan man tage af på. Det er jo smart nok, hvis man ikke bruger det til daglig, så er der en grund til at have den til hænger og flagre her. Men det er fint nok, at det er lavet til, at det kan tages af på, og det er så med svanehals. Så det vil sige, at den kan bukkes, som nu gerne vil have den. Det er det, der følger med, og jeg vil selvfølgelig lave nogle test på det, men vi ses jo nok. Hej hej!